Velkommen. Det er ufatteligt dumt. Jesus Christ. Vi kommer ikke ret på det her. Introturen skal jo have noget mad. Niggas hører nu her. Hun har på det madhold. Niggas skide jer selv. Hvor den ikke skal du på. Det er let nok. Der er kun én ting. Frem med panden. Smør på. Så kan I selv gætte det. Panden er det. Som om jeg nogensinde spiser andet var. Bøf er min bitch, hun kan sutte min pik, ja. Dude. Sker der russerne for kølle, ha? Og en lækker guldbajer. For ja, nu er den snart færdig, nigga. Prøv at se den. Mega sprød, mega saftig. Med mad, standhaftig, intet pis med boas i køkkenet. Få shizzle dog. Har I hørt om fisk og fisk? Tude kiks, er I frisk? Eller skal I have med pisk? Skinke, grisk, vi smider dårlig mad ud. Pam, nigga. Som Sam, nigga. Mig og Jigger. Her, det går ned. Russerne er så ung. De er som små kids. Men vi øver på vores skills. For først så var vi shit. Spaghetti bolognese. Det er gyldne snit. What the fuck? Maden er god. Fuck, det bliver et sikkert Det liv. tror jeg nok. Til vores mad er kæmpe. Det er sådan det går. Bitch, sig dit fader hvor. Fuck det nu, så går vi ham. Hardest motherfucker. Vi skal vise de russer, hvordan man gør. Fuck det nu, så går vi ham. Hardest motherfucker. Vi skal vise de russer, hvordan man gør. Skide på, fam. Fuck, hvad skutter du nu, Bo? Russtyrt sagt vel loko. Vi skal lave så meget mad. Alle kommer til en bubu. Jeg starter også som russer, men jeg klarer nok gennem til år 2. Hvis russerne spiller op, Ben, du har noget som Castro. Det med de dus. Lav pisen var vi diku. Se det pis, jeg så som rus. Du kan lige så godt tage at smutte hjem nu. Alle fantasier om det sprøde mad, vi laver. Men vi giver ikke en fuck. De kan tage og bap min gren. Sker der pakker, skud der græde, nigger. Rigtig godt med lækker fløde. Keep it real med bøffer findes intet bedre madhold. Pas på bålerne. Løgn. Bo og Jens, for det var skidtet ned, da Gittersen døde. Lande sov, madhold sig, bare giv og slå. De nye huser dækker, de skal på rå. Alle vil her, så skal ikke være flov. Buk, ja, vis lidt respekt i køkkenet. Vi kan vise jer nogle tekst. Kom, det gør sådan fucking fest. Gin shots, lægger madholds test. Sådan det bliver. Bo og Jacob, get out, for smitter på dem just one hand. Vi skal vise de roser, hvordan man gør. Det var meningen. Fuck det nu, så går vi ham. Vi skal vise de russer, hvordan man gør. Hvad så, baby? Er du klar til at knalde? Fuck det nu, så går vi ham. Sluk det fucking kamera og cut! Hør lige på Kirk, fam! Der kan der blive altid med. Jamen, goddag alle sammen, og velkommen til endnu en udgave af Chillismag. Og det er jo en lidt speciel udgave i dag, fordi vi har Jens på besøg. Ja. Velkommen til, Jens. Godt, du kunne komme. Tak fordi jeg måtte komme. Ja. Jeg har glædet mig. Jamen, det er godt. Jamen, jeg har jo hørt, at du godt kan lide spicy mad, sådan thailandsk mad. Ja, jeg er jo nok den type, der sådan siger... altså, hvis man går hen og får en kebab, ikke? Og kebabmanden så spørger om, hvad skal vi ikke have godt med chili i den der kebab? Så siger jeg tit... sgu tit... nej, det må sgu godt lade være med. Det må godt lade være med. Det må godt lade være med. Ja. Det siger jeg til ham. Okay. Jamen, så bliver det interessant i dag, tror jeg. Afhængig af, hvad du vælger jo. Ja, selvfølgelig. Men jeg har også hørt, at du vil lave en madholdsansøgning til madholdet her så. Ja, sammen med min medstuderende, Bo. Han kunne desværre ikke komme i dag. Nej. Så har jeg jo dig. Så har jeg med selskab. Ja, det er det. Så er en chilismagning. Ja, men jeg har jo taget et udvalg med her af chili. I kan se. Så her til venstre, der har vi chilien, der hedder rød peber. Ja, okay. Den er ikke helt sindssygt stærk. Du kender den måske godt? Ja, jeg kommer nogle gange i pasta, ja. for ligesom at gøre lidt spicy, ikke? Jo, det er godt.
Så jeg har også taget en chili med her fra Nettos Finest her. Og så til sidst, så har jeg en Naga Holoke. Og den blev i 2007 kåret til verdens stærkeste. Og den bliver også kaldt Ghost. Netop fordi ens sjæl, det er i hvert fald sagt, at sjælen den forsvinder, når man spiser den. Okay. Altså, hvor lang tid snakker vi? For altså, jeg har jo hørt, at man skal bruge sjæl i en madholdsansøgning. Så jeg skulle gerne have den tilbage. Ja, altså, det er i hvert fald et godt stykke tid. Okay. Så... Nå, jamen, men hvor stærk er den egentlig? Altså, som du siger, sjælen forsvinder. Ja, men altså, den har bobblet fart på. Jeg tror, det er sådan en, hvor din krop den vil sige, wow. Så det er en god en i hvert fald. Så hvilken en vil du vælge? Ja, det er godt, Jens. Sådan. Skide godt. Jamen, vi må til. Så jeg skyller dem bare. Ja. Så skal jeg lige tage dem af. Fordi så er der styr på det. Så kan du prøve at dufte til. Ja, den dufter lidt, lidt stærkt. Men ja. også dejligt frisk. Ja. Krasser lidt. Ja. Så, men altså, jeg vil anbefale at tygge den godt. Okay. Inden du synker. Ja. Inden tog kommer i hvert fald. Ja. Så er der noget, du vil sige, inden vi forsvinder? Tak for den tid, vi har kendt hinanden, tror jeg godt, jeg vil have lov til at sige. Ja, det siger jeg også. Shout-out til Bo, som ikke kunne være her. Live on. Jamen, så lader jeg os gå til stål. Ja. Skål. Smager godt. Ja. God smag. Hvad synes du om den? Du synger altså. Ja, ja. Den krasser godt i. Den krasser godt. Ja. Fuck. Ej. Den er meget god. Det er værst, når man ånder ud. Ja. Så kommer der sådan... Jeg har lyst til bare at savle. Ja. Fuck min øre, mand. Ja. Og den er godt stærk. Ja. Kan man trække vejret ind, og så puste ud af næsen. Nej, det er godt. Ja, det var en gedigen dårlig idé, det her. Okay. Nej, det er godt. Smagen synes jeg lidt er for trådet. Ja. Den er sådan tiltagende i styrke, ikke? Ja. Det er lidt ondt. Fuck, det begynder. Hvorfor kunne den ikke lige være med det samme? Puha. Ja. Er vi snart på mælkeniveau, eller hvad? Er vi ikke det? Men altså, jeg synes du klarer det godt. Tak. Ikke? Så det er Jens var et levende bevis på, hvor hårdt det er at være alle målbrugerne Jens. Så mange tak til Jens, for at du vil komme i dag. Så ja, skal vi have noget mælk? Ja. Fuck. Skål. Det er det faktisk. Skal bare holde mælken herinde.